min far og telefonmanden. Det drejer sig om Willy, telefonmanden og min far. De delte mursten sammen, da de byggede deres hvide og gule villaer i 70'erne. De stod på grusvejen med fløjlsbar mave og bajer og råbte: "Kan den kone så komme ud, så vi kan se nogle ordentlige former? Flyt rumpen, Grete, vi bygger ud." "Hvordan er det, dit hus ser ud, telefonmand? Skal det ikke have en gavl?" Berberis hække. Det drejer sig om Willy, telefonmanden, 2½ finger, min far og fede Mogens' far. De delte oliekrisen sammen, da de indlagde pejs og købte SCO-cykler. De hang ud på nogle kasser, til det blev sent, og luften lugtede af Lanzarote. "Hvad helvede er den af? Er det ikke Willy på sin shoppergummi-gi? Er du sindssyg, hvor den mand han sveger? Har du aldrig gået med aviser, din kranfører? Kom ind og æg en pølse." Myggelys og papirlamper på søm. De delte livssyn, da der kom flere til, og smadrede de gamle sommerhuse, og der blev en rigtig vej. Jeg kan lige så tydeligt huske, hvordan de lå i en have med højt græs, som var plettet af sko, der havde trådt i savsmuld. "Nå, der ryger akacia nok, det gamle lort. Tag lige mukker den med, min søn skal have en souvenir. Pas på, Willy, der kommer en dør." Parceller og hegn og støv. Det drejer sig om Willy, telefonmanden, 2½ finger, min far og fede Mogens' far og lille Sørens onkel. De delte vejfest sammen, da det var august og Bjarne Liller, og der var kineser solsorte i lærketræet og skumring og dans og ting, der væltede i telefonmandens partytelt. "Fy, fy, ha, ha, hey." Indkørsler og grønne gardiner. Thank you.